Dette er en beskrivelse til Jeppe og hans klasse om en billedanalyse, som de skal lave i grupper, hvor de skal bruge 2 virtuelle medier. De skal bruge Twitter, og så skal de bruge Screencast-O-Matic, som vi allerede har introduceret. Alle grupper de skal analysere det samme billede, hvor de skal bruge den her billedanalysemodel, How to Analyze a Picture. En person fra hver gruppe skal så, imens gruppen arbejder, sidde og tweete om det, gruppen diskuterer, eller de spørgsmål, gruppen eventuelt har. Og så kan læreren løbende sidde og kommentere på de her spørgsmål eller refleksioner. Det endelige produktkrav er, at eleverne skal præsentere deres analyse i en Screencast-O-Matic, der varer minimum 3 minutter. God fornøjelse.